Hej til alle sammen. Jeg står lige et lidt andet sted, og jeg har ikke julehat, nissehat, nissehue på. Men jeg skal lige skrabe her. Ja, og som sagt, som jeg sagde i går, det her er en vlog. Ting, tam tam. Det er ikke den syvende, vi skal skrabe, det er den tredje. Er det et juletræ igen? Det er et juletræ igen. Nu har jeg to juletræer. What, man? Det er jul! Så har vi søgen, at vi er den tredje her. Der var den fjerde. Der var den tredje. Au! Det gjorde ondt. Sådan. Det var en snemand. Det er en fin snemand. En snemand. Velkommen til den her vlog. Så smutter vi bare videre nu. Bare lige for at gå udenfor, så det valgte jeg at gøre. Fedt. Så jeg tror bare, vi klipper til, når jeg skal hjem til Morten. Okay, så er der så gave for Freddy her. Det ryster lidt, men det er fordi, jeg er ved at tage mit kamerastativ ind. Duk, og hvad har vi så her? Der er virkelig meget papir. Så åbner vi, og bum, så er der slik. Ordentligt 50'er. Det er fedt nok. Det er fedt nok. Penge kan man altid bruge. Slik, det forsvinder der. Så, det forsvinder efter. Ja. Men jeg kom hjem til morgen, og det er fedt. Yes. Ja. Og det, jeg kan faktisk godt samle af, mor. Jeg vil ikke kaste på dig. Jeg rammer du ikke. Så går du bare væk, bare sådan lemt ud af billedet. Stefan han er kommet, og det er mega fedt. Ja. Ah, yes. Så lød han også lige lidt. Det er bare helt søvnigt igen, mand. Vi sidder lige nu bare chips og... Ja. Vi laver en rigtig skid. Hvad siger man? You broke it, nigga! Vi drikker også fuld i sodavand. Kan man det? Nå, jeg siger, man kan, så kan man godt, Morten. Nå ja. Det er okay. Men så har du lige 5 sekunder til at forklare, hvad du laver, Morten. 3, 2, nu. Åh, oh, nej. Det var det, jeg udlagde dig selv, det der. Det er det har jeg hørt nu. Det vil jeg virkelig gerne se, det der. Vi ser lige noget film, og det er, når han står der tips. Han kan godt lide at se film, mens han står op. Ja. Yeah. Bombard. Det er fedt nok. Ej, det er spooky, Stefan. Dick pic. Jeg tror, vi først ses i morgen, så godnat. Eller... Yeah. Ja. Ja, så sidder vi jo her, og de to andre der, de sidder lige og vælger bil i Rocket League, fordi at de spiller en turnering, som jeg også er med i, men jeg skal så spille i næste kamp. Turnering med 3 mennesker. Tommel op. Ja. Jeg skal snart til hjem.
Og det bliver... Smadret lige med langt igen, eller hvad? Jeg kan jo ikke sige... Jeg rørte den ikke. Hvad det hedder? Jeg skal snart til hjem, og du skal ikke spille pis. Du skal spille pis, når jeg tager hjem. Nå nej, Morten, der får du jo gæster. Men ja, jeg snart til hjem, og det er jo ikke fedt. Hej så allesammen, så er jeg kommet hjem igen. Jeg vil lige hurtigt få den her skrabe ting. Ting. Fjerde. Jeg gør det bare lige hurtigt lige nu, fordi jeg magter ikke lige noget lige nu. Fordi mit kamera ikke har meget strøm, så jeg skal bare skynde mig. Julekugle. Fedt. Hvad får jeg overhovedet for det? 75 kroner. Ej, hvor dejligt. Den fjerde, det er fuldstændig umuligt at se det her. Så flækker jeg lige den op. Ej, hvor uheldigt. Det var chokolade. Det gør jeg på, det var mig. Kranse og sådan noget. Jeg vil gerne sige tusind tak, fordi du gør sådan med den her video. Hvis du godt kunne lide den, så husk med et like. Hvis du ikke kunne lide den, så smid et dislike og skriv noget i kommentaren, hvorfor du disliker, fordi jeg kan altid på konstruktiv kritik. Hvis du gerne vil se mere fra mig, så husk at subscribe. Og så ses vi i næste video. Bye bye.